resultater, uanset om det er de individuelle resultater, eller om det er de sportslige resultater, eller om det er din karriere, generelt bare dit liv, så skabes resultater kun ved hjælp af dig selv. Selvom du skal ville opgaven ingen ende vil tage, handle. Så har jeg den løsning og filosofi, kan man også kalde det. Det er jo ikke decideret en løsning, men det er min måde at få ro i hovedet. Det er, at jeg skriver alle opgaverne ned. Og de er uendelige, som I kan se. Men det betyder ikke, at jeg skal lave alle 80 opgaver. Det betyder bare, at jeg skriver dem ned. Og op for oven står de vigtigste opgaver, og så husker jeg, hvad det er, jeg har i hovedet af tanker. Og hvis jeg så vil vende tilbage til det, så behøver jeg ikke at tænke over, hvad var det nu, jeg tænkte på. Så det har jeg skrevet ned i mit Word-dokument. Og det betyder, at jeg faktisk har ro i hovedet til, at jeg så kan starte fra en ende af, og ikke tænke over, nej gud, jeg skal nu alle 80 opgaver, for så får man jo stress. Derimod så så tager jeg bare den ene opgave og kigger over, gud, jeg skal lige have Senaya-certifikat ind. Åh gud, jeg skal lige have registreret hesten i Sikkes. Åh for pokker, jeg skal også lige have ringet til dyrlægen og vaccineret de her heste. Jeg skal lige have lavet den her købekontrakt. Det er sådan nogle ting, som jeg skriver ned, jeg skal huske. Og gør det først, når de er vigtige. Derimod den daglige dag, den går jo med at ride de her 14 heste, som er under sadel. Og så er der jo nogle af dem, der er solgt, så dem kan vi jo strege et par stykker af i den her uge, der kommer. Og der er kunder til nogle flere også. Det er jo dejligt. Men så kommer der jo nye ind i ridning. Og så kommer der nye på listen. Og sådan er mit job jo, for det er jo mit job. Det er ligesom, når nogen går ned i supermarkedet og sidder i supermarkedet fra 9 til 4. Jamen, så arbejder jeg selvstændig med at uddanne heste og tilride dem lige fra de 3 år. Tag med til egnhedstest. Informere ejerne, lave video til kunderne. Altså, mit job er rigtig mange ting. Det er at sørge for min ansat. Hun har styr på det. Det er at sørge for, at alle mine frivillige har styr på det. Det sørger for også at underholde dem og arrangere møder og holde arrangementer og tage biografen med dem og hække mig med dem. Det er at sørge for, at alt bliver ordnet her med terrasser og jamen, have og stald, og jamen, I bliver nok allerede træt, når I hører det, men jeg, der har jeres eget sted, ved jo, hvor meget der er at lave, og så er der altid et nyt problem. Nu har teltet lige rykket sig 10, en meter har det rykket sig, hvad pokker. Det klarede stormen. Mit job er jo også at vaske og gøre rent over det hele, både hestenes, lastbilen, indvendig, udvendig. Og så kan I se, der er jo ingen ende på tøj. Det skal lægges sammen. Det lægger jo ikke sig selv sammen. Der skal støvsuge, så jeg får praktikant i den her uge. I det hele taget, så er det vigtigt, uden at stresse, at man tager tingene, som er vigtige først. For det er det, der giver resultater. Og hvad er vigtigt i dag? Jamen, det er måske at få gjort nogle af de her opgaver, inden jeg skal ud i stallen til kunder. Og I kan jo læse med på min blog og følge med i, hvordan jeg kører min virksomhed. Måske får lysten til også at drive jeres eget hestested. Det kræver, det er, du har et utrolig godt overblik og kan have mange bolde i luften, og så skal du have et rigtig godt team bag. For uden dine hjælpere, og det er ikke Jupiter, der er en superhjælper. Hun er vist bare cute og giver lidt glæde og energi, når man kigger på hende. Først tikke i numse. Det har et godt team bag sig. Nogen, du kan stole på, som er loyale, som bakker dig op i med- og modvind, som ikke slader
og ikke er misundelige. Og, altså som virkelig arbejder, fordi at de godt kan lide at arbejde for dig og din virksomhed, og også har lyst til at få hestene til succes og give kunderne nogle gode heste at ride på. Det var bare en lille del af det, der skal til for at have sin egen virksomhed, for at skabe resultater. Og tak fordi I lyttede med. Kan I have en god søndag? Hej hej! Hvad gør det, at jeg skaber resultater? Det er min vilje og min glæde ved det, jeg laver. Find noget, du elsker, så skal resultaterne nok komme. Good luck! Og give max gas.